vil eksistere. Så hvis sovjetborgerne føler en eller anden form for genkendelse, uanset om de har været i lejr eller ej, da de får den her roman ud, hvordan reagerer man så i Vesten på det her vidnesbyrd om lejrene? Vestens reaktion på det, der skete i den sovjetiske litteratur, var meget forudsigelig under hele den kolde krig. Vesten ønskede sig naturligvis med god grund, at de sovjetforfattere, som faldt i unåde, Ja, jeg har en rovfugl i min have. kritiserede systemet, som man sagde. Den har taget en due. Det er anden dag, den er her. Jeg spiser den. Det er tredje gang, jeg ser den. Fjerde gang, jeg ser den, tror jeg. Den spiser, så holder den lang pause, spiser den igen. Flyver den, så kommer den igen næste dag. Samme gentagelser. Jeg var ude i at have tidligere, jeg troede den var fløjet væk, så jeg var ude og kigge på kadaveret af duen. Og før der sad den heroppe og spiste den. Men jeg kunne altså ikke se den. Så prøvede jeg at finde de der duekadaver der. Og så fandt jeg ud af, eller jeg fandt ikke ud af, så fløj den pludselig ud inden for hjørnet, så den gemte sig inde i hjørnet med fuglen. Ja. Men vi filmer lidt videre, mens vi hører på P1 med Solzhenitsyn om livet i straffelejrene under Stalin. Og han vender faktisk ikke hjem før 1994 til Rusland. Men hvad er det for et, hvad skal man sige, et litterært Rusland? Ниже философского и художественного. Ниже. Для меня переходить полностью в политику, это значит снизить свою квалификацию. Так я схожу, но не так, чтобы стать депутатом Государственной Думы или министром.